så det burde være midlertidigt det her. Nej. Så blev der sidste år kun indberettet 1004 til. At når man tager første spadestik næste år, så er det altså 7 års ulykke, der bliver påbegyndt. Det vil tage 7 år, før man er færdig med projektet. Man forventer, at de handlende de vil tage ind til byen i det inferno, der bliver. Der er nogle forretninger derinde, der står og venter på nogle kunder, som ikke dukker op, fordi at byen er omdannet til Berlin 45. Forskellen imellem at lukke Thomas B. Thriesgade og for eksempel det, der skete over på Nørrebrogade, hvor man midlertidigt lukker af for trafikken, det er, når man bygger på Thomas B. Thriesgade, så har man for de næste par 100 år, de huse kan holde, der har man altså lukket for enhver tilgængelighed i byen. Det er ikke sådan, som man kunne på Nørrebrogade, at man kunne åbne igen, efter at de forretningsdrivende de havde vundet sig i tilstrækkelig lang tid. Man lukker simpelthen af, og derfor er Thomas B. Thriesgade-diskussionen så helt afgørende for fremtiden her i Odense og for de forretninger, som ligger her. Tak til Claus. Vi gør nu det, at vi slutter af med, at de enkelte paneldeltagere får 1 minut til en afsluttende bemærkning. Og vi starter med Flintbuk Nielsen. Ja, tak. Det jeg godt vil understrege og fremhæve igen, det er, at Fynsk Erhverv, vi er tilhængere af, at der sker en udvikling med centrum af Odense, og vi bakker positivt op omkring de byudviklingsprojekter, der foregår. Vi påstår stadigvæk, at infrastruktur, vækst og velstand, det hører sammen, og derfor vil vi blive ved med at pege på infrastrukturen som en meget, meget vigtig del, og vi bliver ved med at pege på, at tilgængelighed, det er noget, der betyder rigtig, rigtig meget. Vi siger også, at det er kunderne, der kommer til at bestemme det her. Det er ikke dem, der sidder i by og trafikplanlægger. Det er jo ikke dem, der bestemmer, hvem der kommer ind til centrum. Det er de kunder, der bagefter skal besøge byen. Og så vil jeg også godt understrege igen, at det vi ønsker, det er, at der skal være et levende og spændende bymidte med spændende detaljbutikker og et godt miljø. Og det er blandt andet derfor, vi har sendt den appel til Odense Byråd, hvor vi siger, at vi kunne godt se en løsning, hvor der var et spor i hver sin retning langs med letbanen, for at sikre, at der kunne komme noget igennem på den måde der. Så derfor vil vi arbejde på stadigvæk, at vi får lavet et fantastisk byudviklingsprojekt, der understøtter det liv, der skal være, og vi vil ikke være med til at bremse det. Vi påpeger bare de ting, der er omkring tilgængelighed. Tak for det. Tak, og så giver jeg ordet til Claus Dahl. Der er ikke noget, der hedder sidste udkald. Der er noget, der hedder rettidig omhu. Rettidig omhu i denne her sag, den handler om tilgængelighed. Tak til Claus og Karen Nielsen. Jamen, jeg må igen benytte lejligheden til at sige tusind tak, fordi jeg måtte komme her, og jeg synes, det er meget spændende, at man i Odense tager initiativ til, ikke bare i en politisk debat, men i det hele taget tager initiativ til at høre borgernes mening om, hvad man nu synes, og hvad der ligger ind på sinde i forhold til kvaliteten af ens by. Mit budskab hertil vil være, at jeg vil opfordre alle borgerne og politikerne nu og i fremtiden at have et meget stort fokus på, hvad der sker i midtbyen, og sikre. Jeg har ikke udtalt mig om, hvad jeg synes om Thomas B. Thriesgade, det har jeg måske, men jeg deler nok ikke sådan en holdning som fuldstændig som de øvrige deltagere i panelet. Men jeg vil bare sige, at man skal have fokus på, at midtbyen skal have den bedst mulige have den størst mulige opbakning for at kunne udvikle sig. Fordi hvis ikke midtbyen den lykkedes, hvis ikke vi får tiltrukket de koncepter, som ikke er i midtbyen nu, jamen så vil der på sigt ske en yderligere afvikling af midtbyen. Så jeg er meget glad for at høre, at der er så stor opbakning til VIVA. Det var faktisk det, jeg fik ud af mødet. Det synes jeg, jeg hører rundt omkring. Og det tror jeg også er meget, meget vigtigt, at vi fokuserer på i fremtiden, at detailhandlen i midtbyen den skal styrkes alt det, den kan, og så skal man måske glemme andre områder lige en tid på en 5 år. Så vi tror rigtig meget på forædling og udvikling af jeres midtby. Tak til Karen. Stig Madsen. Ja, jeg vil foreslå, at der nedsættes en City Task Force, som skal komme med 5 gode forslag. Det er jo sådan cirka, hvad vores byråd kan overskue, og så vil jeg spørge, og så vil jeg sige,
at centerledelserne, de er jo sat i verden for at styrke deres centre. Så Carsten Lindblad ude i Rosengård Center, han gør alt, hvad han kan for, at det skal gå godt, og Karin vil gøre alt, hvad hun kan for, at Viva vil gå godt. Der er ikke nogen, der tænker på City, og jeg vil opfordre dem, der har butikker osv. i City, om at stå sammen og komme med nogle gode forslag. Og så til sidst vil jeg spørge Karin, hvis hun kan få ordet bare en kort øjeblik. Hvor længe vil du holde os i spænding? Hvornår går du i gang med at bygge? Nu synes jeg faktisk, det var lidt fræk at sige, at Viva ikke gør noget som helst for Midtbyen, fordi det er fuldstændig fejlagtigt aflæst. Det er jo lige præcis det, vi gør. Vi gør noget sammen med den eksisterende Midtby. Hvornår vi starter med at bygge, det gør vi, når vi har en udlejning, der er tilfredsstillende, for at vi har med en god mavefornemmelse for, at vi kan få det produkt, som er nødvendigt, fordi det er ikke så enkelt. Vores forventning er, at vi indeværende år tager den endelige beslutning om, hvornår vi starter. Men vi kender den ikke endnu. Vi har ikke truffet beslutningen om det endelige starttidspunkt endnu. Og det er fordi, vi afventer nogle meget vigtige forhandlinger skal falde positivt ud. Vi venter indtil detailhandlen er klar, og når de er klar, så er vi også klar. Tak for det, Karin. Eva? Ja, tak. Jeg kunne godt få det indtryk af, at der var en spørger, som mente, at det var et lidt negativt panel. Jeg kunne godt få det indtryk af, at Odense Midtby var et dødsbo, der skulle behandles, og at vi var bedemændene, der stod for afviklingen. Men det er ikke tilfældet. Altså, det, der er interessen, det er selvfølgelig at styre en udvikling, som faktisk ikke er særlig positiv i øjeblikket for Midtbyen. Og spørgsmålet er, hvad man kan gøre, og hvad man bør gøre. Jeg er helt overbevist om, at Viva-centret, det har jeg sagt før, men jeg vil gerne sige det igen, at det løft, der kommer, og den synergieffekt, som det center vil have, det tror jeg vil give Odense et skub opad. Odense Midtby, vil jeg mærke. Og så til allersidst synes jeg også, det er væsentligt, at man ved byrådsvalget, der kommer i november, at man, når man sætter sit kryds, tænker over, hvad er det for nogle politikere, der egentlig mere end så meget andet er interesseret i at bygge monumenter for sig selv. Hvem er det egentlig, der er interesseret i at lytte til borgerne, og lytte til dem, der har problemerne, dem, der har opgaverne ude i det daglige i Midtbyen. Vi siger tak til Eva, og så er der Lars Christian Pettersen. Tak for flot fremmøde. Tak for rigtig mange gode spørgsmål. Og så vil jeg sige, at jeg tror på Odense Bymidte. Jeg tror på, at det eksisterende bycentrum kombineret med Viva-center vil være med til at løfte vores by. Og jeg vil også sige, at når jeg deltager i et møde som det her i aften, så bliver jeg bekræftet i, at der er en massiv modstand af odenseanerne mod lukningen af Thomas B. Thriges-gade. Og det får mig til at få nyt mod til at fortsætte den kamp, som det er, og overbevise det øvrige byråd om, at det er en rigtig dårlig idé at lukke Thomas B. Thriges-gade. Og jeg vil også sige, at det er jo sådan, at når man møder op i byrådet, så har man jo indtryk af, at hele byen går ind for at lukke Thriges-gade. Og jeg vil sige det sådan, at det er faktisk svært at bevæge sig rundt i Odense by, uden at møde, at der faktisk blandt rigtig mange mennesker er en massiv modstand mod lukningen af Thriges-gade. Men det er også sådan, at Odense Kommune har iværksat en informationskampagne, reklamekampagne, til et tocifret millionbeløb, som handler om at overbevise odenseanerne om, at det er en rigtig god idé at lukke Thomas B. Thriges-gade. Og derfor er det også en stor kamp at kæmpe imod det massive system. Men kun vil sige, vi tænker grundigt om og bakker op bag, at vi skal gøre, hvad vi kan for at stoppe den lukning af Thriges-gade, så tror jeg også på, at vi kan overbevise byrådet, når vi kommer på den anden side af november om, at det er en dårlig løsning. Tak for i aften, og held og lykke.